Skal vi tage den her, ikke? Det ser også bare fedt ud, ikke? Den er også gået i stykker og sådan noget. Jeg prøver. Det er sådan en flot kasse med her. Wow. Jeg ved ikke, om det er wow. Skal vi prøve? Hvad er det her? Okay, sådan en stor pakke. Hvad er det her? Sådan en special. Limited edition. Card inside. Spændende. Skal vi tage den nu? Nej, den skal næsten gemme til sidst. Skal vi se, hvad der er her. Okay, det var en stor pakke, den. Det havde jeg ikke lige regnet med. Hold da. Det der står hard. Hvad er det, Kevin Magnussen? Okay, det er helt anderledes. Okay, så er det sådan mere sådan en... Jeg ved ikke, om man kan huske det, ligesom en gammel dage. Gammel dage, okay, wow. Dengang, hvor man spillede sådan nogle kortspil. Lewis Hamilton. I Mercedes. Og det her, Oliver Behrmann. F2. Dengang, jeg er ikke mere. Ja, jeg ved ikke, om det her det er. Videre. Lewis Hamilton. Lance Stroll. Hvordan kan han på 89? Det tror jeg ikke, hvor det er rigtigt der. Perez. 87 i attack. Hvad må vi her? Sargent. Ja, det passer nok meget godt. Perez. Let's go, baby. Det var sjovt, at de får plus 4. Max Verstappen. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvad I synes om dem her. Jeg synes, de andre var meget federe. Dem er de sådan lidt... De er bare sådan lidt kedelige. Jeg ved ikke, om det er fordi, skal de bruges mere til sådan et spil? Altså ligesom hvis man vil... Okay, det er meget fedt. Om man sådan vil spille det, ligesom sådan et racerspil, eller sådan hey, jeg har det her kort. Nej, jeg ved det ikke. Det må jeg lige finde ud af. Hylkenberg. Wow. Ej, det var vildt det der. Kan I huske det der crash? Så jeg har set det. Det sygeste. Jeg tror, det er det sygeste crash i min tid. F3. Ej, jeg tror så... Gider om vi så kan være heldige at få... Nok ikke den her. Bare glem det, jeg sagde. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om de her. Jeg synes, de er sådan lidt... Øj! Første Kevin Magnussen. Spørgsmålet er, om det... Man får dem alle sammen i den her pakke her. Det her det ikke. Det gælder ikke. Vi skal have en rigtig sådan fed en med Kevin Magnussen. Okay, så får vi selvfølgelig Kevin Magnussen her. Spørgsmålet er, om man skal lave en serie, hvor vi siger, vi skal finde en Kevin Magnussen med autograf eller et eller andet. Altså, det skal være sådan lidt mere specielt kort. Det gælder ikke det der, at det er bare sådan helt basis. Det skal være sådan en fedt kort. Oscar. Ja, vi går bare hurtigt videre igennem det. Man skal ikke gøre det. Om der kommer et eller andet fedt. Max Verstappen. Det er for mange af de samme her. Pit Crew. Og det er godt, det ikke var Haas. De må få minus. Hvis jeg husker rigtigt i den gang i 23. Pit Crew. Hamilton på F2. Det er meget sjovt det der, man også får F2, synes jeg. Lewis Hamilton Stroll. Det passer bedre det her, var. Frederik Vesti. Det er meget sjovt. Okay. Nu ser kortene en lille smule anderledes ud. Jeg ved ikke, hvem det er. Så der er sådan lidt mere sådan, wow. Stjerner og sådan noget. Superstar. Jeg må hellere lige finde, altså hvis I ved et eller andet om de her pakker, må jeg meget gerne skrive det. Fordi at, det var min første pakker, så jeg ved ikke rigtig, om der er noget af det her, der er godt, eller om det er bare noget, et eller andet crap. Jeg ved ikke, skal man vide, hvem de er, dem her? Skal man nok. Hvem er de lille, ikke? Er det godt, eller hvad? Stars Tomorrow, det må være et rookie-kort igen. Og så den her. Pierre Gasly. Country Pride, wow. Ej, det er meget fedt. Jeg ved ikke, om man kan fange det sådan. Jeg troede lige, det var Kevin Magnussen, mand. Ej, det var sjovt. Det er så meget fedt. Kæft, det er sindssygt, hvis det havde været Kevin Magnussen i første hug. Nå. Sidste pakke. Ej, jeg trækker et eller andet helt sygt. Helt sygt, jeg ved ikke, om man kan trække noget helt sygt i dem her.
Oscar. Ej, vi skulle have startet med den her, kan jeg mærke. Jeg synes, de andre kort var flottere. Checo Perez, Alexander Albon. Jeg tænkte, jeg har fået trækket en Peter Schmeichel eller sådan et eller andet. Gammel legende. Limited edition. Og det er meget fedt kort, der med faktisk. Perez. Bottas. Ej. Okay, Senna, det er meget fedt. Ej, klart anbefaling. Hvis man ikke har set serien på Netflix, så vil jeg klart anbefale den. Det er meget fedt. Ja, slutter vi af med Senna. Det var næsten ikke være bedre. Sikke en start.